8. klasse, der var jeg skoletræt. Så valgte jeg at tage praktik en dag i ugen. Ja, min praktik i folkeskolen, ja, den gjorde store ting. Ved du? Jamen, det der fik mig til at valge det med hænderne, det er jo nok, at jeg er ordblind. Og som ordblind er det ikke så spændende og jorden at sætte til timer og sidde og skrive og alt det her. En DVS energimontør, han laver alt lige fra badeværelser til store industrihuse og maskiner. Han har en stor fordel her i uddannelsen, så er du mere anerkendt end dine kolleger og også. Så kan jeg jo få faktisk alle arbejdspladser lige fra rejsemontører til at stå på en fabrik, ligesom jeg går nu og arbejder som DVS. Jeg kan bedst lide sådan noget som service af køkken og badeværelse. Man skal være god til at kunne bruge fingrene, og så skal man kunne snakke med kunden om, hvad han har lavet. Man skal være rigtig god til at samarbejde med andre. Der er både murer, tømmer og elektriker, du skal kunne snakke sammen med. Du skal ud på et større projekt, som at de ikke lige sætter en væg op der, hvor du lige først skulle have lagt noget rør ind. I mit job, der skal man være rimelig selvstændig, for når man er færdigudlært, så er de fleste DVS-installatører kører alene rundt i deres egen bil. Det vil sige, at de får en seddel fra deres chef om morgenen, og så ved de, hvad de skal nå at lave den dag. Jeg bedst kan lide, det er nok, når toiletter er gået i stykker, skal laves. Jamen, du kan videreuddanne dig til ingeniør eller maskinmester, så der er store muligheder, hvis man vil. Det er først og fremmest nemmere at få arbejde fremover, og det betyder meget for mig, for hvis jeg nu kom ud en gang senere, så havde jeg også taget mit eget hus og egen bil, og i stedet forstår du, at sige, at jeg har ikke noget arbejde. Hvis du ikke vil være VVS energimontør, så er der så meget andet, du kan vælge.